trafikslagen. Det jeg tænkte mig at snakke lidt om, det er sådan min egen personlige indfaldsvinkel til forståelse af, hvad hjernen egentlig er for en størrelse, og hvorfor vi går rundt med sådan en, og hvad vi egentlig bruger den til. Og om vi ikke kunne finde noget bedre at bruge den til, måske. Det kan vi diskutere. Nu har jeg kaldt den for den bevægelige hjerne, og det er det med velberådet omhu, at jeg kalder den det, fordi jeg ved egentlig ikke, hvad det betyder. Egentlig så betyder det jo, at hjernen den kan bevæge sig, ikke? Og det vil sige, så er vi over i plasticitet, men i virkeligheden så er det den anden vej rundt, som jeg synes på mange måder er det vigtigste, nemlig at hjernen er involveret i alle vores bevægelser og er en væsentlig del af vores bevægelser. Og det er omkring det emne, jeg vil prøve på at snakke lidt, og i hvert fald give min opfattelse af, hvorfor vi egentlig har en hjerne. Hvis vi ser på organiseringen af vores hjerne, så er vi jo tilbage fra Hewlings-Jackson, 1850'erne osv. Det var ham med epilepsi. Jacksons epilepsi er noget af det kendteste, som man i hvert fald bliver udsat for som medicinstuderende i voldsom grad. Ikke? Det er det her med, at epilepsi hos nogle patienter kan starte i fingrene på den ene hånd, og så sådan langsomt vandre op, og så komme over på den anden side osv. Og det var faktisk den første evidens for, at vi har denne her somatotope organisering i den motoriske hjernebark, at vi har over i venstre side, der har vi fingrene liggende helt derude, og så kan sådan et epileptisk fokus bevæge sig hen over den motoriske hjernebark og hoppe over på den anden side og gå ned. Ikke? Det er ham, der beskrev det. Men det, han også beskrev, det var altså, at vi har det her hierarkiske system i nervesystemet, at vi har en opbygning, hvor mere eller mindre de allermest primitive funktioner, kan vi kalde det, ligger på et lavt niveau, og så efterhånden, når vi kommer der længere op af, så er der mere og mere komplekse styresystemer, der er lagt ovenpå. Og det, han foreslog allerede dengang, det var, at den opbygning, vi har i nervesystemet, i virkeligheden afspejler evolutionen af nervesystemet fra dyr for 3 milliarder år siden, og så op til de mest komplekse dyr, som vi har i dag med de mest udviklede hjerner, hvor vi altså har neokortex og muligheden for abstrakte tanker. Ikke? Så det, der er hans idé, det er altså, at det er en evolution, der går sådan fra de allermest primitive dyr, som vi kan for eksempel have de her søpupper, som sidder på havbunden og ikke består af ret meget andet end et encellet cellelag, som absorberer den føde, der nu tilfældigvis kommer forbi. Det er nogenlunde så simple dyr, som vi overhovedet kan forestille os, og så efterhånden, når vi bevæger os op i evolutionen, til sådan de mest intelligente og komplekse hjerner, som vi kender til, nemlig delfinen. Ikke? Hvis vi skal se på, hvordan denne her udvikling af hjernen den har forløbet, så er det mit argument og flere andres argumenter, at bevægelse er virkelig kernen i denne her udvikling. Det er i virkeligheden af hensyn til at kunne bevæge sig, at vi har fået udviklet hjerner helt oprindeligt. Hvis vi netop tager denne her søpuppe, så er den faktisk et meget interessant eksempel, som illustrerer netop den pointe ganske udmærket. Den har to livsstadier, denne her søpuppe. Den har altså et stadie, hvor den sidder dernede på havbunden, helt ubevægelig og opfører sig fuldstændig, som om den var en plante. Men det er altså et dyr. Et dyr, der, når den bliver voksen, ikke kan bevæge sig. Det, der er interessant, det er, at når den sætter sig der på havbunden, så gradvist, så forsvinder det her nervesystem, som er her ude i hagen, som I kan se der. Det forsvinder gradvist, og så til slut og sidst, så har vi altså bare det her, denne her søpuppe, der sidder der uden et nervesystem. I larvestadiet til gengæld, det er den der, som I kan se deroppe. Det er 1 millimeter, vi har at gøre med her, ikke? Så det er et dyr, der er cirka 2 millimeter i det hele, noget af den størrelsesorden. Der svømmer den rundt ved hjælp af et nervesystem. Så den har et nervesystem, der løber hele vejen derud i halen, fuldstændig som vores rygmarv på mange måder, opbygget på stort set samme måde, kan lave sådan nogle ondulerende bevægelser af halen, og kan få det her dyr til at svømme sig rundt. Så sætter det sig på havbunden. Nervesystemet fungerer. Nervesystemet er altså nødvendigt for bevægelsen. Når vi ikke har bevægelse, så behøver vi ikke nervesystemet. Planterne, de har ikke noget nervesystem. Dyr har nervesystemer, ikke? Det er det, vi bruger nervesystemet til helt, helt oprindeligt.